Velkommen til MaltheCraft. Jeg hedder Malte, og jeg er 7 år. I dag skal jeg bygge en Boeing 787 episode 1, part 1. Man starter med at sætte 4 blokke her. Bum, bum, bum. Og så sætter man 3 her. Det kan godt være, det er et langt forhjul. Nu skal vi lave, det bliver maler. Jeg skal ikke have de der farver, det er lidt mærkeligt. Jeg skal have rød, og så skal jeg gul i stedet. Sådan der. Vi starter med bunden. 1, 2, 3. 3, 4, 5. 5 blade bred. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bred nu. Ej, lad os starte med 5. 5. Og 5 igen. 3. 3. 1. Så skal vi have baglæns. 1, 2. 1, 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 25. 25 blok. Der. 1, 2, 3. 3 på hver side af den her, hele vejen hen. Bum, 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 bum. Så skal vi lige ned. Jeg har tænkt over, hvordan den her skal se ud. Jeg har også tænkt over i lang tid, hvordan jeg skal, at jeg skal lave YouTube. Og jeg er kun 7 år. Det er lidt sjovt, jeg kun er 7 år og skal lave YouTube allerede. Så det samme på den anden side. Bum, bum, bum. Der kan man bare gøre det så hurtigt der. Bum. Slet den bedste. Det står i 25 blok. Det hele skal være 25 blok. Sådan der. Den er ikke særlig stor indtil videre. Så laver vi den længere. Vi laver den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15. 5 bliver vi forlænger. Jeg ved ikke, hvor hjulene, de andre de der hjul, der så under vingerne skal være. Ja, det skal sikkert være sådan her omkring. Sådan der omkring. For den skal være længere endnu. Det bliver god, den her flyver. Jeg skal kun bygge kroppen i den her part 1. Så det bliver ikke. Den varer nok cirka sådan 40-50 minutter. Og jeg har slået monstre fra. Det kan I se lige om lidt. Det kan I se sådan her.
Hold. Så laver vi den lidt højere. Jeg er meget præcis med, hvordan man skal kunne sidde inde i den her flyver. Og part 2, det bliver sikkert vingerne og motorerne. Og part 3, det bliver sikkert vingerne, haleroer og indeni. Jo, sådan. Og så toer. Bup. Bup. I kan se, der skal være en der. Hele vejen op til bagen. I alt ved jeg ikke, hvor lang den her bliver. Men den bliver lidt lang. Man skal jo også kunne sidde mange inde i. Man kan sikkert sidde over 300 personer i sådan en flyver som den her. Det er meget. Det er rigtig meget, det her. Bum. Så er det sådan her. Sådan det. Bum. Mit flyselskab hedder MaltheCraft, så det kan I godt forstå, når jeg hedder Malte i virkeligheden. Og 1, 2, 3. Ups, ikke ned. No. Og det her skal blive en hel lufthavn, vi bygger lige nu. Så hvor bred skal den være? Sådan tæller lige 1, 2, 3, 1, 2. Den skal blive 2 blok bredere, end den er lige nu. Og så en til. Det skal kun være en blok, der bliver her. Hele vejen ned til bagen. Bum. Undskyld, jeg lige bøvsede. Jeg kommer nogle gange til at pause med det hele. Så kan man lige. Jeg snyder ikke med noget, jeg ikke viser, så I kan bare bygge efter den her, hvis I vil, og se videoen en gang til. Det kan I altid. YouTube kan man se alle videoerne en gang til. Og det kan godt være på nogle tidspunkter, for eksempel i sommerferien, jeg ikke spiller så meget. Fordi jeg har 3 ugers fri først, og så skal jeg 2 uger på sommerferie, og så 1 uge fri til sidst. Så der kommer ikke til at være så meget. Kun i den sidste uge og de 3 første. Sommerferie, det er noget dejligt. Det er dejligt at have. For eksempel, den her kommer en weekend. Bagefter aftensmaden, så det er lidt sent, jeg laver den. Og vi spiser cirka sådan klokken 7, så det er ikke særlig tidligt, at den her bliver 2. Jo, den skal være derude til. Undskyld. Jeg blev lige lidt. Der er lige en kuglepen, der ligger på det bord, computeren står, så
Den kom lige til at trille. Lå der XP der? Nej, det var det ikke. Sådan der. Væk med det, væk. Bum. 1, 2, 3, 4, 5. Hver gang skal være 5. Helt 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og 1, 2, 3, 4, 5. Jeg sagde lige ho der. Ikke og, men ho. Jeg kom til at sige forkert. Det kan man bruge til mange andre ord. Ho. Der var kun 4 der. Nej. Hvor skal døren være? Den skal vi lige finde ud af, hvor skal være til at starte med. Det er måske lidt vigtigt at have en dør i en flyver. Ellers er det nok ikke så sjovt at komme ind i flyveren, hvis der ikke er nogen dør. Giver I mig ikke ret i det? Det tror jeg nok ikke er. Man kan ikke komme ind i flyveren uden dør. 2, 3. 3 her. Et vindue. Et til vindue. 2 vinduer her. En blok imellem. Så skal vi lave den en bredere. Ups, jeg glemte, det skulle være med i lærerfarverne. Pup, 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 pup. Min kanal hedder også MaltheCraft. Så gå bare ind på den, hvis I vil. Det er min kanal. Det er min helt egen kanal. Der er ikke andre der kommer ind på den. Måske lige min storesøster. Jeg har en storesøster. Jeg er 7 år og 113. Så. Det kan godt være det. En sjov video. Jeg håber, det bliver en sjov en. Ellers var det nederen at lave den. Så. Og nederen er ikke et rigtigt ord. Faktisk er nederen et ord. Men nu er det bare nu er der bare flere, der siger det, og det kan være, det kommer i mange flere ordbøger. Altså en ordbog og flere ordbøger. Hej. Sådan der. Nogle gange kommer man til at gøre sådan jeg kommer til, så jeg smadrer det hele. Ups. Det er så ude. Det er så der. Sådan der. Nu skal vi have hele vejen op til bagen. Eller hele vejen ned til bagen hedder det. Så skal vi lige bum. Det ned, så det passer. Og så tre 5 vinduer. Der skal være sådan 6 vinduer her. Helst 6. Sådan der. Så der kan være 2 rækker first class. Eller 3 rækker first class, mener jeg. En række first class fylder 2 vinduer. Så det samme i den anden side. Så helt ned. Og det som jeg sagde med at snyde, det mener jeg med, at jeg ikke kommer til at sætte nogle blok i den ene side, så viser det ikke i den anden side, og bare siger det samme i den anden side. Så det vil være noget pjat. Jeg ser nogle gange en anden på YouTube, der gør sådan noget. Det er nederen.
Hvis I vil vide, hvad han hedder, så hedder han Lord Daka. Lord. Lort. D-A-K-R. Sådan der. Sådan der. Bup, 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 bup. Sagde det. Bum. 3 her. En der. Og en der i den anden side. Bum. Pup, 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 bum. Boing. Boing. En. Ups. Der skal sikkert... Her skal der være kun en blok der. 2 vinduer. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Og 10. Det passer perfekt. Seks, 10, et eller andet. 6, 10. Det er jo en Boeing 787, og det er en streg 8. Det er ikke den største. Det er streg 9. Nå, det var bare en gris, der så derude. Dumme æg. Vi vil ikke have æg i nærheden. Det samme i den anden side, så det er bare hen her med huller her til vinduer. Vindueholder, kan man sige. I den her laver jeg ikke en blok af 1 meter, heller ikke en blok af 1,5 meter. Eller en blok af 2 meter, så ville det være meget små fly, jeg skulle lave. Så her er det bare forskelligt, hvad en blok er. For i vinduerne er en blok ikke så meget, ikke så store. Og i dørene er en blok skal være meget stor. Så det passer ikke rigtigt i Minecraft, at vinduerne kun kan være halvt så store som dørene i højden. Og i bredden lige så stor. Ups, jeg skulle ikke herind. Hvad er det for en foran, jeg har lavet? Pup, pup. Jeg tror faktisk, det ville være bedre, hvis den så sådan her ud på en 87. Den plejer at være sådan lidt spids i det. Tja, det der ser bedre ud. Det der ser bedst ud. Sådan der. Cockpittet sidder heller ikke så langt tilbage på sådan en. Det sidder heller ikke for langt fremme. Og hjulet sidder heller ikke for langt fremme. Det sidder heller ikke for langt tilbage. For så ligner det en Concorde, hvis det sidder for langt tilbage. Og hvis det sidder for langt fremme, så ligner det bare en flyver med næsehjul i stedet for forhjul. Foran af næsen. Eller, det er helt ud. Den første blok, det er næsen, kan man sige. Hvis det var en Antonov 225, så kunne næsen åbne op. Eller foran kunne åbne op. Og der er forhjulet langt tilbage også. Og jeg er tit glad. Der er mange, der sikkert har prøvet, at jeres forældre skiller ud. Så ikke helt. Ikke altid, men tit. Det betyder næsten altid. Kan man også sige. Det kan man også sige. Det ord kan man også sige til det. 3 her. 1, 2, 3. Og foran skulle det bare være 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Ja, som jeg sagde lige så meget. 2, som jeg sagde. 1, 2, 3, 4, 5. Og den sidste part til den her flyver, der laver jeg faktisk indeni også. Så I kan se, hvad jeg kan lave business og first class. Der skal være first class på mine fly.
ellers er det ikke rigtig maler-fly. Også de helt små nogle, de er jo first class i stedet for business class. Så det er lidt mærkeligt. Men det fly kan godt have first class uden business. For eksempel en A380 i underetagen, den er ikke business class. Den er first class. Nej! Så skal man ikke sætte skrammel på siden. 5 der, og bunden er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så vi skal have en til blok her. Så det bliver 6 i siden af 5. Eller faktisk skal vi ikke. Faktisk skal den begynde at gå indad. Den skal faktisk have en gul stribe her. Ups. Min nakke er klar. Brum, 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 brum. 3. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5 hele vejen op her. 5. Og så er det bare at gå her. Nu skal den begynde at bue indad. Fordi den skal være ikke lige så høj i kroppen, som den skal være bred i kroppen. Vingerne og halvvingerne og halrodet tæller ikke med i kroppen. Det gør motorerne så heller ikke. Motoren er jo bare en slags en lille krop lavet på vingerne. Og den her flyver skal have lidt store motorer. Det har en 787. Og jeg mener det. Så det er ikke bare noget pjat, jeg siger det her. Fem her. 1, 2, 3, 4, 5. Og til sidst. 1, 2, 3. I kan også lave det i jeres egen farver, eller bare lave en hvid flyver. Det er ligeglad med. Og så bare hele til bagen. Jeg er ligeglad om I laver jeres egen flyver. Det kunne være sejt, hvis I laver mit flyselskab. Det synes jeg bare kunne være godt. Det her flyselskab kommer ikke til at findes i virkeligheden. Jeg skal ikke have mit eget selskab. Så. Eller jeg skal ikke have mit eget flyselskab, ikke selskab. Det tror jeg mange har tit. Selskab. Så skal jeg ikke lave meget mere. Der er ikke meget mere i foran i kroppen. Ups. Så der er en her. 1, 2, 3, 5. En blok der. Og 5 i den gule her. Ups. Jeg har planlagt haleroret. De her farver gør, at det slet ikke ligner en 787, selvom det er. Ej, det gør faktisk, det ligner meget mere end 787. Det ellers ville, hvis det var Korea. Det der Korea-flyselskab. Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Ja. Så skal man bare lave 5 her, og også 5 over det hele. 1, 2, 3, 4, 5. Og der skal vi kunne lave 1 lag. Vi kan godt lave 2 lag. Og det samme i den anden side, når jeg laver det her færdigt. Bum, bum, bum. Så man også kan sige the same on the other side.
pup, pup. Den her side skal vi have hele vejen op til foran. Så er det bare om at gøre. Ups. 5 her. 1, 2, 3. 4, 5. 2 der. Og den anden side. 1, 2, 3. 4, 5. Og her. Bare hele vejen ned til farven. Der er en blok der. Dup. Pup, pup, pup. Dup, dup, dup. Dup. Og 2 blok foran. Mit ben klør lige. Det kan jeg ikke gøre ved. Så vi skal lige lave noget på. Så vi skal lige lave rødt her. Så der er 2 blok der. 2 blok af der. Så hele vejen ned. Nu har jeg lavet foran næsten, undtagen vingen. Den hører også med til foran. Den hører med til det, jeg har lavet her. Den vingen skal nok se ud sådan. Det, som går ind der, eller sådan. Men den skal jeg ikke lave. Den skal jeg lave næste part. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10. Jeg skal nok slå det der flagermus ihjel. 11, 12, 13, 15. Flagermus, stop med at stå der. Stop. Jeg tager bare et diamantsværd til sidst. Det virker udmærket godt på flagermus. Det er bare et slag, så det er død. Perfekt. Ja. Men det behøver vi ikke at tale om nu. Det er ikke så sjovt at tale om ting, der er døde. Fordi min store søsters kanin døde. Det var lidt synd. Den hed Majse. Jeg siger bare navnet på hele min familie. Bare ikke min mor og min far. Og heller ikke min farmor. Min far var også død, og heller ikke min mormor og morfar. Så er ikke andre fra min rigtige familie. To. 5, 2, 5, 3, 2, 2. 5, 3, 2, 2. Kan man sige. 5, 4, 3, 2. Skulle det være 5, 4, 1, 3, og så 2 til i højden, men så den bliver alt for høj. Det er ikke en særlig høj fyre. Og den er brønden, den er lang, tror jeg. Jeg ved det ikke. Vi skal lave hele baglen. Og så 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Der blev den mindre. Den skal blive mindre der. Så skal vi lave den anden side. Så man kan sige the same on the other side. Det betyder det samme på den anden side. Så. Jeg taler hele tiden. Det gør ikke noget. Jeg håber ikke gør noget. 1, 2, 3, 4, 5.
Jeg går i skole i første A, så det taler så ikke så meget. Der kan godt være sådan et stykke tid, hvor jeg ikke taler så meget. Det går sikkert lige om lidt. Nu. Selvfølgelig med hvor jeg skal lave lidt, hvor jeg siger, hvor mange blok der skal være. Sådan der. Vi skal have lavet vindue. Der skal være 1, 2, 3, 4. Nå, kun 5 eller 4 ud her. Måske 5. Jo, der er nok lige. Nej, det gør der. 4, 5, 6. Jo, der kunne være 6. Der skulle være 7. Eller sådan noget. Der er noget at være lige så mange som foran. Ja, det skal jo også blive længere. Den kommer nok ikke til at se så ens ud længere henne. Fordi fordi den buler jo indad meget tydeligt på det gør det på mange fly. For eksempel i en A340, der sidder man 2-4-2 her normalt, og så der sidder man 2-3-2. Når den buler lidt ind. Sådan. Nå, det var bare cool. Jeg tænkte lige, det lignede en motorcykel. Sådan lige, what? Kan MaltheCraft lave en motorcykel ud at køre? Nej, det kan de ikke. Når jeg kigger hen til den. 2, 3. 1, 2, 3. 4. 1, 2. 2. 3. 4, 5. 1, 2, 3. 4, 5. Ups. Der. Det er meget sjovt at spille Minecraft. Hvis I ikke har Minecraft, så er det en god idé at købe Minecraft. Jeg tror, den rigtige version er vist gratis på iPad'en. Man kan få Minecraft på iPad, telefon og computer. 2, 3. 1. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5. Nemt 5 bare hele vejen ned. 5 igen. Og 5 her. Helt indtil den står på luftblokken der. Sådan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. 2, 3, 4, 5. Der skal, når jeg lavede det sidste vindue her, som kommer lige her, så skal der ikke være sådan meget. Så skal der være to til. Bum, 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 bum. Det kommer meget til at nynne på
tidspunkt. Jeg tænkte lige, what, er der ild i flyet? Nå, det var der ikke. Bum. De der dimser skal altid fremad. Det er derfor, jeg helst vil have der, når jeg bygger døren, at der skal sidde noget der. Og så det her vindue. 0 vinduer der. Måske kunne man gøre sådan der. 0 vinduer der. Bum. Pup. Den var pænere. Den var faktisk pænere indtil videre, end jeg troede. To, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 2, 3, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4, 5. Godt. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Der er også et andet spil, jeg synes er sjovt. Jeg kan godt nå at sige, hvad det er, mens jeg bygger det resten af kroppen i hvert fald. Det er balloons. Det er så betonballoner. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Man skal sådan puffe nogle balloner. Og det er der bare 2. 2. Og så 2 til 2. Ja, 2 til 2. 2 til 2. Jeg hader, når det bliver nat. Så vil jeg hellere have sådan her. Ups. T. O. G. N. E. Nej. O. Jeg kommer ikke til at bruge det her. Sådan der. Pam. Dun, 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 ja, nu kommer der noget musik, når det bliver nat. Det synes jeg også er godt. Skal jeg slå monster til? Nej. Så skal jeg ikke have noget lyd på. 1, 2, 5. Ja, det var dårligt, jeg spurgte. Det kan være, der er mange, der skriver ja. Der er også råber ja hjemme i stuerne. 3. Det var dumt, jeg spurgte. Jeg skulle ikke have spurgt. Men ikke råbe ja eller sådan noget. Fordi jeg vil helst lade være med at slå monster til, når der er lyd. Jeg hader at høre zombierne. Det er bare sådan. Man kommer til at dræbe en af dem. Bum. 4, 5. 6, 7. 7 den her gang. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 2, 3. 2, 3, 2, 2. 3, 2. 2 sæt. Jeg er ved at nå langt. En, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 2. Og jeg går til klaver og karate. Jeg håber ikke på et tidspunkt, så fordi en knap ikke virker i tastaturet, jeg kommer til at hugge den over. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er mange, der synes, det er sjovt. Det synes jeg faktisk ikke, fordi jeg tror, det er en meget dyr computer. Det hedder en Mac Mini, tror jeg. Ja, jeg klør lige. Sådan der, det klør. Sådan der. Så er jeg klør. Her. Nu siger jeg ikke så meget. Der er også noget, der hedder halvinger på et fly. Det skal være på, ellers kan flyet ikke holde balancen. Jeg mener, det er en helikopter. De kan godt holde balancen uden halvinger og halerbroer. Der er også noget, der hedder. Det skal på fly. Det skal også på helikopter, for ellers kan de ikke lande. Det betyder faktisk en del. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 5. Jeg synes alligevel også, det er sejt. Jeg er 7 år, jeg vil lige ved at sige 5, og jeg laver YouTube. YouTube hedder det. Og jeg er snart færdig med part 1. Det er ærgerligt, jeg har næsten lyst til part 2. Men min mor og min far siger ikke, jeg ikke har nok tid til det. Og det skal jeg til at gøre sådan der. Bum. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 1. 1. 1, 2, 3. 2, 3. 5. 1. Det er snart morgen. Yes, det bliver snart morgen. Jeg glæder mig til, at det bliver dag. Der er det lidt mere dejligt end om natten. Og jeg slutter også om dagen, tror jeg. Mærkeligt. Det jeg synes, der er sjovt ved Minecraft, det er, at det ikke bare er et spil, som ligner virkeligheden. Det er alt, der er lavet af firkanter. Det er ret nice. Og nice betyder sejt. Very, very nice. Rigtig nice. Rigtig godt. Rigtig sejt. Så jeg skal snart til at sige farvel. Og det er ligesom, jeg skal sikkert sige bye bye på et tidspunkt. En flagermus. Alle flagermusene er flået ud af mit fly, tror jeg. Her det ser ud til. Jeg håber ikke, der er flere, der vil ind. Jeg skal snart sige bye bye. Det er lidt ærgerligt. Jeg håber ikke lige pludselig min mor slår døren op og kommer ind til mit værelse. Og computer, det vil jeg helst ikke have.
Min computer står ikke i stuen af sådan en filmscomputer. Jeg snart er der ikke mere til at sige tilbage, end at sige farvel, så jeg vil gerne sige ja, jeg tror bare gerne, jeg vil sige ups, ikke bye endnu. Ikke før jeg lavede hjulene. 3, 4, ups, jo, dertil. Og så 2 der, og 2 bagud. Så skal jeg lige lave hjulene. De er lidt større end forhjulene. Det skal være sådan nogle store nogle. Og der skal også være hjul inde ved siden af. Det er ikke bare sådan nogle, der sidder på ydersiden. Ligesom forhjulene. Der kan ikke bare sidde et hjul foran det presse til den ene eller den anden side. Så hvis hjulet står i den ene, vil det presse til den anden. Hvis hjulet står i den anden, vil det presse til den ene. Så det kan man ikke. Det kan man på en måde godt sige. Så det er snart bye. Men ikke for snart. For vi skal jo lige have lavet hjulene færdigt. Det er snart færdigt faktisk. Snart er julestiller færdigt. Det hedder julestiller. Til på fly. Så vil jeg rigtig gerne sige bye.